Wow, vi har virkelig lavet mange sjove ting i år. Ej, piger, fuck, det var sjovt dengang, hvor vi... Piger, kan I huske dengang, hvor vi... Det ser lovende ud. Det ser... Nej. Dengang hvor vi... Nej, dengang hvor vi... Der på Instagram. Har du haft en god dag, Sandy? Har du haft en god dag, Sandy? Ej, kan I huske, at vi... Den kan meget godt lide kød og kraft og andre arter. Og så siger jeg, en queen, en lyn, snille Hansi. Har du lyst til at gå for luffe? Har du lyst til at tage eller har du bare lyst til at finde sand? Ej, det var så cool dengang, hvor vi... Hej, Victor. Dem, der lader sit løbe. I savner vist nok jeres bedste nu, var. Jeg har kun en ting at sige til jer. Den, der lærer sidst, lærer bedst. Jeg har ikke mere at sige til det nu. Man bliver lidt pervers, når man ikke kan sige det så. Nå ja, Bundgaard. Bundgaard. Så Bundgaard. Hej Bundgaard. Du er nok inde på Facebook nu, hva'? Tjek mit profilbillede og tænk, wow, hun er lækker. Ja. Jeg ved godt, du onanerer til min profilbillede. Jeg kan lide at bolle dig. Piger, kan I huske dengang, hvor vi... Skal vi starte forberedt? Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, dear Sunny. Happy birthday to you. Ej, piger, kan I huske dengang Sunny? Jeg er med på Det var! Camilla! Godnat, piger. Du skal ikke sige det samme som mig.